Hej og velkommen til sætning 1. Når vi har differentialligningen f mærke af x er lig med k gange f af x, så vil vi bevise, at det eneste funktion, der gælder, det er, at f af x er lig med c gange e i kx. Ja. Vi vil bevise sætning 1, og det er, hvis f er en løsning, så skal f være formen f af x lig med c gange e i kx, som vi lige har snakket om. Da vi har ovenstående bevis, så går vi ud fra, at det, der står øverst på tavlen til venstre, det gælder. Derfor så laver vi en funktion, der hedder h, det vil sige h af x, den kommer til at hedde f af x gange e minus kx. Der er produktet af to funktioner, der har vi f af x, og der har vi e minus kx. Da det er en differentialligning, så skal vi så differentiere h. Så h mærke, den kommer til at hedde, det bruger vi produktreglen. Okay, nu skal jeg vise jer produktreglen. Det er den regel, vi bruger, når vi differentierer to funktioner, der gange sammen. For eksempel f af x gange med g af x mærke. Det giver så, når man skal differentiere sådan en slags funktion, så først så differentierer man den ene, f mærke af x, så ganger man med g af x, lægger det sammen med f af x og ganger det med g mærke af x. Sådan der. Og det var også det, vi har gjort i beviset. Og derfor, når vi bruger produktreglen, så kommer den til at hedde den differentierede af f af x gange den anden, det vil sige e i minus kx, plus f af x gange den anden differentierede, som så kommer til at hedde minus k gange e minus kx, fordi vi trækker eksponenten ned foran. Minus k. Vi har tidligere bevist, at vi har et udtryk for f mærke af x, som hedder k gange f af x. Det vil sige, at vi indsætter nu vores udtryk for f mærke af x i følgende formel for den differentierede h af x. Det vil sige, at den kommer til at hedde følgende. I stedet for f mærke af x kommer det til at stå k gange f af x gange e minus kx plus det, vi har stående ovenover, f af x gange minus k gange e minus kx. Vi kan nu se, at vi har to led. Vi har et led, der når vi ganger det hele sammen, kommer til at hedde k gange f af x gange e i kx, som det står. Og det andet led kommer til at hedde det samme, men blot med minus som fortegn, da vi har stående minus k foran e i minus kx. Altså kan vi nu se, at vi har to ens led stående, og vi trækker det ene fra det andet, og derfor kommer det til at give 0. Det vil sige, at h mærke af x er lige med 0. Den differentierede h af x er lige med 0. Og nu vil vi vise, hvorfor at h af x er lige med konstant. Hvis vi har en funktion, og vi differentierer den, så h mærke af x er lige med 0, så må funktionen altså være konstant. Det vil sige, at funktionen den går sådan her. Derfor er h af x lige med konstant, som vi kalder c. Nu har vi lige bevist, at h mærke af x det er en konstant for alle x. Det vil sige, at h af x det er lige med en konstant, som vi kalder for c. Tidligere har vi opstillet et udtryk for h af x, som hedder f af x gange e minus kx. Derfor så er c lige med det, som vi havde før. Det vil sige f af x gange e minus kx.
ved at bruge følgende regel. Nu skal vi vise, hvordan man kommer frem til, at C er lige med f af x gange e i minus kx'ene. Hvordan det blev til f af x er lige med c gange k, c gange e, k gange x'en. Og det er altså en brøkregneregel. Yes. Og der bruger vi den regneregel, der hedder 1 over x i minus ente er lige med x i ente. Og det kan man så se her. Når man dividerer e i minus k gange x'en over, så kommer det til at stå sådan her. C over e i minus k gange x'en er lige med f af x, hvilket er det samme som det, der står her, fordi her bliver hele eksponenten, den bliver altså minus, så der står faktisk bare x i minus ente, og det giver så c gange e i k gange x'en er lige med f af x. Så når vi lige har bestemt det her, så ved vi, at f af x er lige med det konstanten c gange e i kx'ene. Så nu er bevist, at hvis vi har differentialligningen, den differentierede f af x, lige med k gange f af x, så er den eneste løsning dertil, f af x er lige med c gange e i kx'ene. Vi kan også gøre det den anden vej. Hvis vi har funktionen f af x gange c gange e i kx'ene, og så vi differentierer denne, så vil den komme til at hedde c gange k gange e i kx'ene. Og når vi trækker det sammen, så kommer den til at hedde k gange c i e i kx'ene. Vi har tidligere opstillet et udtryk for f af x, og det indsætter vi nu. Det vil sige, at f mærke af x kommer til at være lig med k gange f af x. Og hermed har vi igen bevist, at det er den eneste løb, hvis vi har ligningen c gange e i kx, er differentialligningen dertil k gange f af x. Very nice.